Lige nu lægger Jean-Michel Jarre sidste hånd på koncerten hjemme i sit studie i Paris. Vi fik lov til at kigge ind. Kæmpe koncerter med millioner af tilskuere verden over. Jean-Michel Jarre har været en rullende succes gennem 30 år. Og nu kommer han til en brakmark i Danmark med 15 vindmøller. Ce sont des symboles assez emblématiques pour moi aussi du Danemark, c'est-à-dire d'un pays qui a un capital de sympathie dans le monde entier, sans qu'on sache exactement pourquoi. I Danmark har Jarre vind i sejlene, men hjemme i Frankrig, hvad siger de der? Vi spurgte ved Eiffeltårnet, hvor Jarre i 95 samlede over 1 million mennesker. Maintenant avec tous les rêves partis et tout ce genre de musique, il est un petit peu dépassé. Moi, j'aime pas beaucoup, en fait. Je trouve ça trop électronique et y a pas assez de mélodie. Pour certains, c'est un peu les pires souvenirs des années 80. Det kan være kritikerne synes, at han ikke er oppe i tiden, men han solgte 35.000 billetter på 10 dage, så det snakker vel for sig selv. Danske Abdi var med på forreste række i 95 i Paris. For ham er Jarre fortsat en kult. Jarre har lagt mærke til de danske fans. Le mot fan souvent vient dans vient du terme fanatique et effectivement il y a des fans qui sont beaucoup plus fanatiques, je dirais, que mes amis danois qui sont des gens qui me font l'amitié de me suivre d'ailleurs depuis un certain nombre d'années. Kultfænomenet selv har sine øjeblikke på scenen, og så den ensomme skabelsesproces hjemme i studiet. Det er hans hule. Den er privat, langt fra kamera og spotlys, og sådan vil han have det. Synthesizeren er fra 1927. Den rene vare. Musikken er overalt, når man har øjne og ører åbne. Au fond, la différence entre un bruit et puis de la musique, c'est votre intention, au fond. C'est-à-dire qu'avec le micro que vous tenez devant vous, le micro que j'ai ici, on peut enregistrer des voix, et puis c'est du dialogue. Puis ces voix, on peut commencer éventuellement à les transformer, à les inverser. Donc elles vont perdre leur sens, leur signification, mais elles vont devenir éventuellement de la musique. C'est ça qui m'a beaucoup fasciné. Musikken er i vinden, den danske. På det gamle instrument forberedes nysiden i hulen nær Paris. Og samtidig i Søborg ved København. Her bliver hver eneste detalje lagt nøjagtigt på plads til det kæmpe lysshow, der hører med. Vi har to lyspulte, der kører hele showet. Og det er sådan nogle, der er de største. Hvis man snakker hjemmecomputer, så er det noget af det største, der findes på markedet. Og sådan to stykker skal der til for at styre det hele. På Zoologisk Museum venter Abdi spændt på koncerten. Museet er hans hverdag, hans fortidshule. Jarre hans store interesse. For Abdi hænger det fint sammen. Det Jarre laver er et eller andet sted så tidsløst. Og at gå ind her og se på et skidet, som er fra 1830, og så gå lidt længere frem, så ligger der en slange fra 1920. Det virker også så tidsløst. Jarre selv leger med tid og rum. I 1981 var det i Kina, usynlige grænser skulle nedbrydes. C'est comme d'aller jouer sur la lune à ce moment-là. En Chine, les gens ne connaissaient pas, je sais pas moi, Marilyn Monroe, Charlie Chaplin, les Beatles, aucune idée de ça. Leur référence musicale s'arrêtait à, je sais pas, Debussy quoi. Fortidens steder har en lyd. Kultur har en lyd. I Kina oplevede musikeren Jarre den intenst. Le son de la Chine, c'est le silence. Les musiciens chinois ont le coutume de dire que ce qui est important dans la musique, ce sont les silences entre les notes. Et plus je vais, plus je m'aperçois que c'est vrai. Quand vous écoutez par exemple du Mozart ou que vous écoutez Miles Davis, ce qui est important, c'est la gestion du silence entre les notes. Et c'est une vision assez orientale de ça, mais qui, de la musique et de la vie d'ailleurs de manière générale, mais qui est assez vrai. Han lagde øre til pyramiderne ved indgangen til det nye årtusind, nytårsnat 1999, og han fandt igen den særlige lyd.
que c'est le son de la tolérance. Ce à quoi on est confronté tous les jours, chacun de nous, cette souffrance qu'il y a au Moyen-Orient, de pouvoir justement arriver à exprimer de manière dynamique une sorte de message de paix et de tolérance pour le début du millénaire au pied des pyramides est quelque chose qui est pour moi qui restera inoubliable et j'espère aussi pour les gens qui l'ont partagé. Nu skal ødelægges til Danmark, til suset i vindmøllerne. Abdi vil være til koncerten, som han har været til alle de koncerter, han overhovedet har kunne få råd til. Man kunne kalde det livet med Jar. Da jeg var teenager, der tog det lidt over, der ville jeg jo være Jar. Så jeg fik syet det samme tøj, han gik i, og optrådte i det tøj, og spillede en masse Jar-kopier. Men det synes jeg så selv, jeg er vokset fra, stille og roligt. Synes jeg selv. Jar er ikke vokset fra at dyrke egen fremtidsmusik. Den skal nu spille op af en vindmølle. For set med Jars øjne er en vindmølle ikke bare en vindmølle. Les éoliennes sont vraiment quelque chose qui pourrait être un drapeau pour le pays, pour le siècle à venir, qui est quelque chose. Le monde entier est influencé technologiquement, conceptuellement, sur le plan de l'éthique, sur un plan philosophique, vis-à-vis de l'environnement, vis-à-vis du respect de son environnement, est un exemple pour tout le monde. Og sådan er der lagt op til, at det vil komme til at gynge i Nordjylland, som det mange gange har gynget i Paris. Nedtællingen til koncerten næste lørdag er i fuld gang, og indtil da... Hej hej!